Gennem årtier har Gastrolux fremstillet gryder, stegepander og ildfaste fade af høj kvalitet. Målet har altid været at producere verdens bedste pander og gryder. Vi vil altid være et skridt foran. Denne vision driver os hver dag i vores arbejde. Et transportanlæg forsyner smelteovnen med aluminium af højeste kvalitet. Metallet smeltes ved ca. 600 grader. Robotter rengør formene efter hver støbning. Formene fyldes på ny med en nøje afpasset mængde smeltet aluminium. Gastrolux kan fremstille ca. 1 million pander og gryder om året. Et tryk på 200 bar sikrer fuldstændig fejlfri støbninger. Efter alle produktionsprocesser foretager vores højt kvalificerede medarbejdere et grundig kvalitetskontrol. Takket være den patenterede indstøbte befæstigelse er det hverken nødvendigt at bruge skruer eller nitter. Det patenterede aftagelige håndtag er endnu en højteknologisk nyudvikling fra Gastrolux. Naturligvis gennemføres præcise vægtkontroller. Hvis ikke vægten er inden for de fastlagte tolerancer, bliver gryderne og panderne kasseret og smeltet om på ny. Når støbegraterne er fjernet, bliver panderne igen kontrolleret. I den næste arbejdsgang bliver panderne slebet millimeterpræcis til af robotter. På transportbånd bliver gryder og pander sendt videre til sandblæsning. Her bliver overfladen rengjort, og metallet får den rigtige rohed. Hver enkelt emne bliver nu renset for sandrester med trykluft. Herefter bliver gryderne og panderne fuldautomatisk pakket på paller til videre transport. Overfladeroheden bliver her kontrolleret. De såkaldte RA- og RZ-værdier bliver målt og journaliseret. Vores biotan-overfladebelægning består blandt andet af biomineralske råstoffer kombineret med nanoteknologi. Det giver en særlig slidstærk og non-stick overfladebelægning, som sikrer optimale stegeegenskaber. Intet hænger fast. Endnu en optisk kvalitetskontrol følger, før overfladebelægningen bliver hærdet ved 420 grader. Styrken af overfladebelægningen bliver til stadighed afprøvet, og resultaterne bliver journaliseret.
Bunden bliver fræset konkavt med en præcision på 10 af millimeter. Dermed får bunden sin enestående spiralformede struktur. Til sidst får hver enkelt pande sin egen identifikationskode. Det gør det muligt for os altid efterfølgende at kontrollere, hvornår hver enkelt gryde eller pande er produceret. For at opnå en perfekt varmefordeling bliver konkaviteten løbende kontrolmålt, og resultatet skrives i en logbog. Pander og gryder pakkes individuelt til vores kunder, så de kan leveres til tiden. Vores vision forpligter os til altid at udvikle verdens bedste gryder og pander. Vores produkter bliver regelmæssigt kontrolleret af Teknologisk Institut. Vores produktion bliver også kontrolleret efter standarder fra den tyske Stiftung Warentest-organisation. Som led i kvalitetskontrollen bliver 3/4 af en pande afdækket. Panden fyldes med en blanding af vand, sand og metalkugler og bliver i et kvarter gennemrystet med 300 omdrejninger i minuttet. Efter et kvarter fjernes afdækningen fra en 1/4 af panden. Herefter gennemføres rystetesten igen med et kvarters varighed. Afdækningen fra den næste 1/4 fjernes før yderligere et kvarters rystetest. Hver 1/4 af panden er nu slidt i forskelligt omfang. Vi afprøver nu pandens overflade efter de tyske Stiftung Warentest standarder. Dansk Teknologisk Institut fungerer som neutral kontrolinstans. En pandekagetest bliver nu gennemført i panden, der var udsat for rystetesten. Igen efter standarder fra Stiftung Warentest. Pandekagedejen bliver stegt uden fedtstof i 7 minutter ved 180 graders varme. Pandekagen falder uden problemer af Gastrolux-panden. Også den del af panden, der var udsat for 45 minutters rystetest. For produkterne fra nogle af vores konkurrenter ser det lidt anderledes ud. En mælkebrændingstest gennemføres også efter de tyske Stiftung Warentest standarder. Mælken opvarmes ved 180 grader i 17 minutter. Gastrolux-panden kan rengøres uden problemer. Og her ses igen en test med et konkurrerende produkt. Vi tager festlig afsked med hver eneste lastbil, der bringer vores kvalitetsprodukter ud i verden. Vi glæder os til at sende den næste lastbil afsted til dig.
Vores vision er at producere verdens bedste stege- og kogeudstyr. Vi viser gerne, hvordan vores personale hver dag lever sig ind i denne vision. Du er altid velkommen til at besøge vores fabrik i Ryomgård på Djursland.